Holland. Landet, hvis indbyggere bedst er kendt for deres vindmøller, deres farverige tulipanmarker, deres lidt fjollede og farverige træsko, og så er deres rigtig fjollede kohis. Men hvem er hollænderne egentlig? I dag skal vi helt tæt på fænomenet og hollænderen Sjabajan van der Weyde. Igennem en serie af dybdegående interviews skal vi helt dybt ind i sindet på Sjabajan. Hvad er det, der foregår inde i hovedet på Sjabajan? Og er det overhovedet forsvarligt at lade ham gifte sig? Ja, hvor skal vi hen? Ja, Sjabe. Hvor skal vi egentlig hen? Vi starter med et meget kompetent interview af Thomas og Nicolai. Ja, nu optager den. Yes. Jeg tror måske, den optager nu. Ja, tror jeg også. Har du kendt Sjabe i lang tid? Ja, i mange år. Nå. Sig noget sjovt. Pølse. Nu. Pølse. Ja, således oplyst om Sjabe vil vi fortsætte til Sjabes fortid på efterskolen med et interview af hans lærer Ejgil. Ja, vi er taget ud for at finde den gamle efterskolelærer Ejgil Nielsen. Ja, det... der står Ejgil. Goddag, Ejgil. Goddag. Hej. Jeg er jo lige kommet ud herfra. Ja. Ja. Og du har Bibelen under armen, kan jeg se. Ja, jeg kommer lige ind fra kirken. Nå ja, selvfølgelig. Jeg var lige derinde. Ja, du har været efterskolelærer for Sjabe. Sjabe, ja, det husker jeg godt. Ja. Ham kan jeg godt huske. Ja. Han var en rigtig flink dreng. Men altså, ja. Jeg blev meget skuffet over Sjabe hen ad vejen, det gjorde jeg. Jeg kendte også Sjabe på bibelcamping. Det var på opholdt bibelcamping, og der holdt jeg bibeltimer. Når jeg kom forbi Sjabes campingvogn klokken 11-12 stykker, når jeg kom tilbage fra anden bibeltime, så lå Sjabe stadigvæk og sov, snudede, eller røg cigaretter. Ja. Ja, og i starten, der troede jeg, Sjabe, han var en rigtig fin ung dreng, ikke også, men jeg er bange for, at han falder i fordærv. Og jeg tror måske, det fører ham på vildspor. Nå, jamen det fører ham væk fra der, hvor han skal være. Ja. Ja, væk fra mine bibeltimer. Hvad kan vi gøre ved det så, tror du, Ejgil? Kan vi... Jeg laver gode bibeltimer. Ja, tror du? Sove mindre, Sjabe. Ja. Du skal sove mindre. Men du har ikke nogen... Du sover alt for meget. Men jeg tror også, at Sjabe, han har mistet rigtig mange bibeltimer. Rigtig mange af mine bibeltimer. Og det... jeg tror, han skal have en bibel. Jeg tror godt, jeg vil give Sjabe en bibel, fordi så kan han måske læse lidt op på noget af alt det, han er gået glip af, mens han har sovet og røget cigaretter. Altså, når man kiggede ind i hans campingvogn, også, det var helt tåget. Jeg kunne slet ikke se noget ind. Nej. Det tror jeg, han bliver glad for. Altså, jamen... Ja, sådan en her, ja. Det er det, du får. Ja. Det tror jeg, det vil være... Det er den bedste gave, jeg kan give dig. Ja. Men så lige så snart du står op der ved 1-tiden, så kan du læse i den. Vi siger tak til dig, Ejgil. Tak fordi du vil komme her. Det var rigtig dejligt. Ja, jamen selv tak. Så vil jeg gå ind i kirken igen. Ja, det er i orden. Ja. Hej. Hej. Okay, vi er nu kommet ind på Aarhus brandstation, hvor vi har fået en aftale med brandkaptajn Erik Brand Andersen, som har stødt på Sjabe tidligere. Goddag til dig, Erik Brand Andersen. Goddag. Ja, det er rigtigt, ja. Sjabajan van der Weyde. Ja, det er rigtigt, ja. Ja, det husker jeg tydeligt. Der var en episode for ikke så lang tid siden, hvor vi fik en melding om brand i en stor lagerbygning, og da vi kom ud til stedet, var selve gerningsmanden stadig til stedet. Sjabajan van der Weyde. Ja, det er rigtigt, ja. Men hvad rolle spillede han i det? Ja, den pågældende person, der startede branden selv, var ansat på firmaet. Det lyder sig sådan, at han havde gang i brandbare væsker ude på lageret. Hvad han præcis foretog sig, det kender vi ingen omstændigheder af. Og 405 Per Vindmøn skulle sige opkald 71 Okay, så han havde altså brandbare væsker, som han eksperimenterede med, eller hvordan? Efter eget udsagn påstår Sjabe, at han har
omfordelt brandbare væsker på lageret, og i et uheldigt øjeblik kom til at skubbe til de her flasker, hvorefter det havde selv antændt og sat gang i adskillige papkasser, hvor han efterfølgende selv prøvede at slukke branden ved at stampe på papkasserne. Altså det startede ikke, fordi Schappe var i gang med at ryge, eller? Det lyder ikke nogen melding om, at Schappe han ryger. Han sagde selv, at han var stoppet. Vi kender ikke brandårsagen som sådan. Okay, Erik Brandt, men altså du har taget en lille gave med til Schappe her. Ja, jeg synes, at det er på sin plads at give Schappe en ildslukker, da det nu er engang nemmere at slukke en ildbrand med denne ildslukker, end det er med fødderne. Det lyder fornuftigt. Tak fordi vi måtte lige tage 5 minutter af din tid. Selv tak. Yes. Bernard, som vi kan se, så bor du jo rimelig godt. Der kan man sige, at Schappe han er en rigtig god kunde på den måde. Altså, der er mange ting, man kan lave på hans bil, og noget af det er i stykker, og noget af det ikke. Jamen altså, det er vigtigt bare at få skiftet nogle ting. Det er idé i det hele taget, fordi det er det, der tager timer, ikke også? Det er at skifte noget. Altså, han kan jo ikke se, om gearkassen den er blevet skiftet, eller hvad den er. Sige, tjen godt på Schappe. Og jeg ved, at du har faktisk en gave til ham, fordi han er sådan en god kunde. Ja, det har jeg faktisk. Altså, jeg kan ikke rigtig gøre noget for, at bilen ikke går i stykker, vel, men jeg kan i hvert fald give dig sådan en sikkerhedsvest her, sådan at når den nu går i stykker, så kan du tage den på. Og så vent, ikke også? Så kommer jeg og laver bilen. Så skriver en regning på det. Det skal nok. Ikke noget problem, og altså, du kan også arbejde det af, hvis det er, at som du også nogle gange har gjort, ikke? Det er også fint. Det tror jeg helt sikkert, at han bliver glad for, den her vest her. Ja, men hvorfor tror du, han får brug for den i fremtiden? Er det fordi, at du vil tjene flere penge på ham? Det synes jeg begynder at blive lidt nærgående i spørgsmålene, men altså jeg driver jo en Jamen forretning, er det ikke din hensigt at bare at tjene nogen på sådan nogle uskyldige nogen som Schappe? Det synes jeg, det er en ubehagelig spørgsmål det der. Jeg tror jeg slutter hjemme af nu. Det er ikke med til. Jamen vi er ikke færdige. Nej. Ja, velkommen til dig, Timmy. Du er jo et får. Du bor normalt i Norge. Ja. Så det var rigtig dejligt, at du kunne komme i dag. Ja. Hvad er dit kendskab til Schappe? Schappe, Jan, ham har jeg mødt flere gange. Han går tit rundt op i bjergene. Så går han ture op i Norge og står på ski nede sydpå også. Jamen det er lidt sjovt med Schappe, fordi han er faktisk lidt højdeskræk. Han synes faktisk, det er mere farligt at sidde i en skilift, end det er at stå på ski ned ad bakkerne. Det forstår jeg ikke helt. Ja, men så vandrer han ud i fjellene, og så sover han i et telt sammen med nogle andre gutter. Jeg så en gang, så fandt han sådan en fårekranie. Det var meget nedværdigt over, for jeg får synes ikke det. Jo, jeg blev da lidt stødt. Det må jeg nok indrømme. Ja. Det var ikke spændende. Men så lavede du til gengæld pølser på hans sko, så. Ja, det gjorde jeg. Schappe, han kan godt lide ost, og derfor har jeg også tænkt på, at jeg vil give Schappe en lille gave. Så ja, altså, min kone og jeg, vi har lige været henne og lavet noget mælk. Eller hun har, så jeg har simpelthen fremstillet den bedste fåreost, man overhovedet kan forestille sig. Som sådan en lille bryllupsgave til Schappe og Elisabeth. Men ellers, Schappe, så skal du bare vide, at du er altid velkommen derovre. Ja, det er godt. Jeg tror, vi siger tak til dig, Timmy, fordi du kom. Tak. Undskyld. Vi er så... Tak. Vi er så kommet hjem. Ja, vi er så kommet... Hej, Hafter. Vi er kommet hjem til dig, Hafter. Hej, der sådan. Ja. Du er Schappes tidligere værelseskammerat, ikke også? Og, ja. Og i dag DJ i Holland. For the moment. Yeah.
Kan du fortælle lidt om, hvordan var det at bo sammen med Shabbe? Altså, var det... Kom I godt ud af det sammen? Ja, Shabbe, han var bare min bedste ven. Ja, jeg har hørt, at han skal giftes nu. Tillykke, Shabbe! Shabbe, han kunne godt lide at tage bad i hundeshampoo. Shabbe! Shabbe! Og Shabbe, jeg savner dig så meget, så jeg købte sådan en... du kan se sådan en... der var sådan nogle, man kan tykke på, og man kan... Når det er Shabbe kødben, du har købt der? Ja. Skrab det af, sådan der. Ja! Nu må det piben. Okay, ja, det kan jeg godt se, hvad du... Og han var simpelthen så... Og vi farvede vores hår sammen, og Shabbe farvede det helt blåt, man. Sådan, Shabbe! I lignede hinanden dengang. Var det meningen, du ville give Shabbe noget af det her fine... Ja, Shabbe, du skal have dem her. De minder så meget om dig. Mange tak, Hafter Heiderson, fordi du lige vil være med her. Yes! Ja! I skal lige høre den her,